Vi er lige flyttet i går. Nej. Han kan ikke sige andet end nej. Vel? Nej. Han er lidt mærkelig i dag, men vi er lige flyttet. Så Lad være med at flytte mig! Nej. Godt. Jo. Du sagde Lige noget andet. Nej. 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 Du har lige sagt jo. Nej. Nå. Han kunne ikke sige andet end nej. Hvad? Han sagde lige skibidi. Hvad? Nej. Hvad? Han sagde hvad? Ja, han kan åbenbart kun sige nej. Nu lurer han så efter mig. Skal vi holde se? Kan man ikke vende det her kamera om, mand? Ja, det kan man så ikke. Hvad med bare at vende telefonen om? Nå. Skal vi lige have room tour af vores værelser? Det her det faktisk... okay, du lukker lige hurtigt døren. Og luk. Okay, vi går bare ind. Nej. Her er det Magnus værelse, der er rodet, det ved jeg også. Han har altid Lego her. Så har han sit hoved. Nej. Det her. Og det der. Der. Så har han her. Kun sætter en pude anden, det er fordi her har min lampe. For fanden, han har ikke slukket den. Og det er fordi, at når han skal på toilet om natten, så kan han se noget herude. Men han gider ikke have lys herinde. Så han sover simpelthen her. Ja, han der hans... Ja. Batman. Han har sit gamer. Vi har lige fået det sat det til, så vi kan ikke finde ud af at spille her på. Der. Kun en PlayStation 3. Så... Ja, han tror dem. Ja. Magnus. Så, det er sgu sådan her, vi kører video. Men på mit værelse, hvis der er den her, der er lidt rodet. For fanden. Det er lige for min dinosaur. Hej op. Sønderjyske. En plante. Sådan en gumball-maskine, som jeg puttede alle mulige hissemakker på, da jeg var barn. Og så er det sønderjyske flag. Og en Fortnite donut. Og så Dino. Det var det, jeg mente med min dino. Ja, man kan jo ikke se noget. Og så en højtaler med game. Jeg kan ikke så lide det der. Det var mit boksepude. I slår det her nu. Kan man sætte mig nu? Ja. Nu skal vi se. Christian, vi skal afsted. Og så har vi sgu... Nej. Mit setup her. Hvorfor igen det her står helt skævt? 20 seconds. Og det er min der. Ja. Okay, og så har vi mit setup her. En fjernsyn, en PlayStation 4. Alle mine bamser. Og det var simpelthen mit værelse. Så har lige en trailer. Har lige en trailer der. Grunden til, at jeg ikke tager den længere om, det er fordi vores nummerplade er nærmest, så ses.